Hvordan ser I på brugen af konstruktioner med virksomheder i for eksempel Panama med stråmænd som direktør? Hvis vi snakker om formuestruktur af en høj grad af kompleksitet, så for det første skal vi jo sikre os, at alt er inden for lovens rammer, og vi sikrer os også, at det er inden for vores etiske retningslinjer. Men undskyld, du har ikke svaret på spørgsmålet. Hvad synes I om stråmandsstrukturer i Panama? Har I en holdning til, om det er okay eller ikke okay? Vi har en klar holdning om, at de løsninger og den rådgivning, som vi yder i Nordea, er inden for lovens rammer og inden for vores etiske retningslinjer. Men jeg har stadig ikke fået afklaret, om I synes, som Nordea har en holdning til stråmandskonstruktioner, som eksperter beskriver som kunstige setup, som beskriver som direktører uden magt, som de beskriver som skaller, shells på engelsk. Har I en holdning til, om det er okay eller ej? Vi har en klar holdning til, at alt, hvad vi medvirker til i Nordea, er inden for lovens rammer, og det er inden for vores etiske retningslinjer. Det er det, vi kan stå på mål for.